Hej, jeg hedder Miriam, og jeg arbejder som tolk i Europakommissionen. I dag overtager Danmark formandskabet i EU's ministerråd. Det er 8. gang, Danmark har formandskabet i EU. Sidste gang var i 2012. Og det betyder, at Danmark kommer til at spille en helt central rolle i EU i det kommende halvår. Det samme gælder det danske sprog. På mødegangene og i mødelokalerne her i Bruxelles, der vil dansk opnå stjernestatus for en stund. Og er der nogen, der glæder sig til det, så er det også tolke. Som tolke er vi med til at sikre, at de danske ministre og de danske delegerede kan tale dansk og lytte til dansk under hele formandskabet. Vi er stolte over at tolke for formandskabet, og vi er glade for at kunne bidrage til flersprogligheden i EU. Hvis du kigger med her på kanalen i de kommende uger og måneder, så vil du kunne møde nogle af mine kolleger, som tolker fra dansk og til dansk. Rigtig godt dansk formandskab!